Her har vi Ronja, og Ronja er en exotic perser på 3 år. Ronja hun har kløet sig en del her på det sidste, så vi har en formodning om, at hun kunne have lopper i hvert fald. Så det vi gør i dag, det er, at vi prøver at bruge sådan en tættekam her for at se, om vi kan finde ud af i første omgang, om det er lopper, der er tale om. Så vi bruger den her. Ronja hun er meget glad for at blive rent, så det er rigtig rart. Det er vigtigt at komme godt ned i underpelsen. Man kan prøve både at køre mod hårene og med hårene, og se om man får nogle lopper med. Der er ikke nogen der. Og så Ronja, vi vil sætte den ned. Vi kan også prøve her, især ved haleroden, som regel kan der være ofte lopperne, de kan finde på at bide. Det er ikke alle katte, der er lige glade for at blive friseret mod hårene. Ronja hun er ret glad for det alligevel. Hvis man ikke kan finde lopper, så kan man prøve at se, om der er nogle små sorte gryn i pelsen, som er loppeekskrementer. Som kan være loppeekskrementer. Nu fandt vi faktisk en loppe her på Ronja her, og som man godt kan se, så er det sådan en, jeg ved ikke om det er til at se her på videoen, men i hvert fald så sådan en mørkebrun eller sort på cirka 2-3 mm. Så den er god nok, hvor Ronja har lopper. Det man kan gøre, når man har kæmmet og har fundet lopper i pelsen, det er, at lopper kan ikke tåle vand. Så kan man kan faktisk drukne dem i et vandbad. Det kan være en god ting til lige at få udryddet dem, som man finder i pelsen, når man kæmmer.